Hej, velkommen til den her video. Og I skal blive hængende, fordi I kan vinde noget. Altså, hvis I bor i Danmark. Ja. Så I skal skrive noget ned i commentsene af, hvorfor I gerne vil have det, man kan vinde. Og I skal like den her video. Rigtig like den her video. For så kan I få den, og jeg skal nok holde øje. Så hvis I bor i Danmark, så skal I lige følge med i den her video, for I kan vinde det. Vi har den her lille søde beauty blender. Så har vi denne her neglefil. Pink. Cute. Very cute. Så har vi denne her. Til neglene. Og det er nogle ting, som jeg ikke bruger. Og hvis I ikke er bange, rigtig bange, så kan I vinde noget mere. For hvis I abonnerer, så har I større chance for at vinde alle de her ting. Og der er noget mere. For hvis man abonnerer, og man er den første, så vinder man den her lille, men med cute pandaer på. Ja. Og jeg har noget meget andet. Så bliv lige hængende. For hvis I viser den her video sender den til 10 af jeres venner, så får I denne virkelig pæne med glitter. Man kan sætte like her. Hvor lækkert da. Man kan vinde den her, og den er gået i stykker, og jeg har brugt den med mine fingre. Så hvis I ikke gider have den, så giv den til smid den ud. Jeg er ligeglad. Brug den. Gør noget sjovt med den. Den her. Den her, som jeg også har brugt, som I sikkert heller ikke vil have, så I kan smadre den, eller gøre noget med den. Og så kan I vinde den her mega pæne plade med dem her på. Så vis den her video til jeres venner, og gør alle de ting, jeg har fortalt jer, I kan gøre.